Jeg har mistet min yndlingsarm i dag. Det var lige den højre. Ja, det er gas, det er gas, det er gas. Men det er en god clickbait. Velkommen alle sammen til en vlog, som i dag skal handle om mig, der ikke har lavet videoer i mange dage. Og jeg har ikke noget tøj på, som jeg nok vil mærke nu. Og det er ikke fordi, jeg skal stå og strip min forholdsvis tynde og blege overkrop. Det er fordi, at jeg lige har stået op. Og i dag tænker jeg, at jeg vil præsentere jer for nogle idéer, nogle nye serier, vi skal i gang med. Jeg har nogle nye koncepter. Det bliver meget blot lige pludselig over det hele. Af for satan. Til jer, der ved det, så det her rum, ikke? Lige ved siden af videoovervågning. Det er pantrummet, som vi kalder det. Der står de der sække der med pant i. Og det er noget værre pis. Og de stinker af gammel øl. Og det vil vi gerne have ud. Og så har jeg begyndt at sætte mit studiostyr herind. Fordi jeg vil rigtig gerne lave et studie herinde. Sådan at vi har et studie herhjemme. Men jeg havde nogle planer om, at jeg gerne ville starte en serie, der hedder Versus. Og det er et koncept, som eksisterer i forvejen. Det vil jeg gerne erkende. Det er ikke nytænkning. Eller det var det for mig, indtil nogen sagde, det skulle da det der BuzzFeed har lavet. Så sådan åh, hvad så? Skal du være med os? Kan du love om halen? Ja, du kan. Ja, det kan Nemo. Det kan hun. Det kan hun. Altid. Alle dage. Afsat. Du er også de løgne, mand. Det er lidt svin. Hej, Doc. Hej. Nej, nej. Nemo, ikke spis, far. Begrøn. Nej. Kan du så holde op? Det er skider, ikke? Åh, shit. Shit. Åh, Doc. Hvorfor skal du bide? Det må du ikke. Det må du ikke knude. Nej, det jeg havde tænkt på, inden jeg blev afbrudt, det var, at jeg ville lave en serie, hvor jeg sammenligner ting med billigere ting. Eller ting fra et sted med ting fra et andet sted. Det kan sige, vi kan et eksempel. Jeg laver en video, hvor der hedder Versus Crap Billig Kaffe versus Dyr Lækker Kaffe. Og så vil jeg sætte det op ind i studiet, og så sidde og snakke om det kort. Det skal være sådan nogle korte videoer, det skal ikke være skide lange, fordi ellers så bliver det for kedeligt. Og man kan også lave noget, hvor man sammenligner en billig skjorte fra Netto med en dyr skjorte fra Eton eller sådan noget sindssygt noget, ikke? Og så sidder jeg og kigger lidt, er det overhovedet det værd? Altså er det pis eller er det ikke pis? Og så skal det være med en snærte pessimisme. Det skal være en lille pessimistisk vinkel til det. Men det er sådan noget, jeg har tænkt mig at lave. Lige så snart, at min ansigt får farve, og jeg lige får noget tøj på. Gider vi skulle tage noget tøj på egentlig? Det kan være det. Vi tager noget tøj på. Jeg kan godt lide den her, men den har jeg gået med så mange dage snart. Der skal være noget. The Tiger. Det her er en Premium Selected. Det her er de billige skjorter. Og det er dem, der hedder Daniel Di Prato. Det er noget fra Sam's A. Og dem har jeg købt, fordi at jeg godt bare have nogle skjorter. Og de er faktisk fine farver. Den ene er sort, og den anden er sådan en fin kontorblå. Og det kan jeg godt lide. Så er der også nogle mere chill nogle som den her. Det er en Hussar Denim. Jeg ved ikke, hvad det er for et mærke. Men det er super rar her på. Men den passer ikke skide godt til andet, fordi det er mere sådan en, det er sådan lidt en cowboyter skjorte. Og så er der jo flere Daniel Di Prato. Der er min yndlings Daniel Di Prato, det er sådan en rød en. Jeg ved ikke, hvad jeg skal vælge. Altså, jeg er sgu i panik. Altså, finansielt og... Eller ikke finansielt. Påklædningsmæssigt. Også bare med slips. Prøv at se, mand. Hvor så mange slips, jeg har skravet sammen snart. Legendariske slips herover. Jeg har også et blot, og det hænger der. Would you look at that gold? Oh, dog. Look at that gold. Look at that gold, dog. Yeah, you need to look at it. Fucking legendarisk. Når man skal se fucking lækker ud herhjemme for ingen verdens nyt, så er det meget vigtigt at have et fedt ur også. Og der har jeg faktisk fået et inden for noget, der hedder ditur.dk. Og de sendte mig sådan et her. Jeg tror, det koster ca. 1300 kroner. Og det er et... Lad os se, vi fokuserer. Det her, det er et Aesop. Det er ikke noget fancy mærke. Det er ikke Louboutin, det er ikke Calvin Klein, det er ikke Hugo Boss Orange eller noget som helst. Det er bare en ganske normal standard ur. Men prøv lige så fedt det ser ud. Prøv lige at tjekke det der ud, mand. Det ser mega lækkert ud. Man kan se, det er sådan halv skeleton-agtigt. Man kan se noget af mekanikken inde bagved. Den fortæller årstiderne, hvilken tid på døgnet er, hvilken uge det er, osv. Jeg synes, det er rigtig, rigtig flot. Og det fedeste er, ikke? Det har sådan en anti-tyve-mekanisme. Så når man, du ved, man kan ikke tage det af, uden det skal ned om hånden, hvilket er skidesmart. Og så herinde bagved, der sidder der sådan en... Kan I se det? Der sidder sådan en ring, der drejer rundt.
og den strammer fjederne op, når man bevæger sig, hvilket er super nice. Så det er i hvert fald ditur.dk, og der er et rabatkode i beskrivelsen. Og hvis den ikke virker, så skal I bare sige det. Fandme bare skrive det. Det er kraftedeme snart ved at være sommer, mand. Jeg glæder mig sindssygt meget til, det bliver sommer. Og det gør jeg, fordi... Hvis I kan se noget her. Det gør jeg, fordi at til sommer, der skal mig og Maja begynde at sætte plantekasser herude i gården. Fordi gården her, den ser lidt kedelig ud. Og det gør den, fordi at der ikke rigtig er andet end sten og væg. Og det kan man godt blive lidt deprimeret af at se på, når man sidder herude om sommeren, du ved, chiller her, du ved, sådan, og drikker 1000 øl og sådan noget, ikke? Og så er det hele det bare sådan, du ved, hvidt og kedeligt. Der står lige en grill, ikke? Der står en grill, og så står der et juletræ, ikke? Og juletræ kan jo ikke stå der til sommer, det bliver fucking mærkeligt. Så jeg tænkte lidt, i morgen, nu siger jeg det bare i morgen, det bliver nok først i overmorgen, den her video kommer ud, eller den anden video kommer ud, som I kommer til at se. Det bliver noget besværligt pis at sige. Men der skal vi ud og købe nogle plantekasser i Bauhaus, og så skal vi have lavet studiet derinde. Vi skal ud og købe noget bord op til studiet, vi skal have sat det op, vi skal have ryddet studiet. Så der er masser af ting til en dag på landet i morgen. Nemo. Morgenmad. Ej. Ej, der er ikke noget fucking morgenmad. Hvad skal der ske? Der er ikke noget morgenmad i huset, og Maja har taget bilen, fordi hun skal ind i byen, og hun går til pole og sådan noget pis. Og der er ikke nogen bil, så jeg er nødt til at tage cyklen. Og jeg har ikke cyklet i... Altså, jeg har cyklet én gang de sidste 5 år, tror jeg. Jamen, så er vi nødt til at køre til købmanden på cykel. Så jeg kommer op på det aggressive svin af en cykel, og jeg skal se om jeg kommer ud af døren. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke cykler så meget, og hvis I cykler helt vildt, ikke, så tag lige en cykelhjelm på, ikke? Det er kun fordi, jeg ikke har en. Jeg venter stadig på, at Hugo Boss sender en. Jesus Christ. Vi har ordnet krav. Det er også cyklet, mand. Så ligesom sådan spørg Kasper-blok eller sådan noget, så cykler man bare rundt i det. Så fik vi handlet ind. Jeg døde kun en lille smule den bak der. Nu skal vi så bare op ind igen og hjem. Det er dejligt det her cykel. Kæft, jeg savner det, mand. Ej. Ikke igen. Ikke forbandet kirkebakke igen. Oh god. De laver skidegod mad inde på den krog, der ligger lige der for enden. Lige oppe på toppen af bakken. Man kan lige holde ind, da de har fået sig 30-40 bajer, hvis der er en kæmpe bakke. Fuck, jeg er dårlig kondi, mand. Okay, hvis jeg er fugt. Fuck, nej, fuck. Det blev klamt. Prøv til gengæld lige at tjekke udsigten, mand. Hvor det ser pænt der. Fucking legendarisk sted at bo. Og så er det ned. Nu er det ned. For helvede, du kører nu, mand. Det er godt sabestærkt, mand. Kender I det der, når I går ned for at købe noget mad, ikke? I går ned for at købe noget rigtig lækker morgenmad, så køber I lige en motherfucker kok jo med. Fordi det skal man have jo. Dansk morgenmad skal have en negerbajer. Det bliver man nødt til. Så kommer man hjem, man er forpustet, man har ikke lyst til at æde, så man tager og begynder at drikke lidt sin kokio. Pum! Så er kokioen tom, og så er man mæt. Så nu er jeg mæt, og jeg har ikke lyst til min morgenmad. På grund af fucking kokio, altså. Kokio, det er simpelthen det er bare flydende morgenmad. Altså, det er ikke skide sundt at drikke sig mæt i kokio, men man kan sgu ikke gøre for det. Det er noget pis. Det er noget fucking pis. Jeg tror, der skal til at ske nogle ændringer på min kanal, ikke også? Og nu ved jeg godt, det har jeg sagt så mange gange før i så mange år, men nu, efter at den der YouTube-depressionsvideo, ikke også? Det har bare ramt mig. Det har fucking... det jeg lavede en video om, det har ramt mig. Jeg kiggede på videoen, så, okay, jeg har fået 21.000 visninger. Det er altså ikke skide meget for en vlog, hvor jeg sidder og snakker om sådan noget. Det plejede at være mere, og så bliver man sådan lidt... Jamen, er det lortemateriale? Nej, det er jo bare uheldigt med visninger, fordi det er en søndag. Altså, så bliver man sgu i tvivl, ikke? Så nu tror jeg, at jeg prøver at lave mere i real life indhold og lidt mindre gaming. Også fordi nu GH er gået død, og der er ikke rigtig kommet nogen nye spil endnu, der kan erstatte GH.
Og jeg har ikke rigtig lyst til at starte en ny sæson af GH endnu. Så det man kunne lave, det var, man kunne lave Battlefield, når den nye udvidelse kommer ud. DLC'en kommer her meget snart faktisk. Jeg tror faktisk, den kommer i morgen. Pas. Jeg ved sgu ikke. Kør lidt og så kan man lave noget med noget, jeg har noget sponsoreret spil også på et tidspunkt, som jeg også kan kigge lidt på. Jeg kan ikke sige, hvad det hedder nu, det er meget fedt. Så der er også noget, man kunne lave der. Men jeg er sådan lidt, jeg skulle ved at være lidt træt af, at Minecraft simpelthen er det eneste, der bare booster folk. Så jeg tror, at vi prøver at gå i nogle lidt sjove retninger. Det vil sige, der kommer mere en dag på landet. Der kommer mere real life vlogs. Kommer mere, vi laver noget, begynder på det her versus projekt, som jeg er i gang med. Hvor man siger dyrkaf versus billigkaf. Bøfstik på en grill versus på en pande, dyrtøj versus billigtøj, dyrtøjbutik versus billigtøjbutik, den slags, McDonald's versus Burger King, sådan nogle sindssyge ting. Det kunne være sjovt at filme, det kunne være sjovt at lave, og det tror jeg kraftedeme, det er det, vi går hen. Det er det, der sker, og jeg ved godt, der kommer også gaming, roligt nu. Jeg lægger ikke gaming på hylden, men det kan godt være, at det bliver lige tonet en lille smule ned. Men det er også fint nok, så er det, gaming kan man se alle vejen, man kan sgu ikke se gex alle vejen, man kan kun se gex på den her kanal, og sådan er det, sådan er det. Og nu vil jeg have noget mere kop, jo. Og så skal jeg ind og spille computer, og så gider jeg sgu altid at ligge snakke med i dag, mand. Fuck jer, mand. Eller ikke fuck jer, fuck. Nemo, hvad vil du? Nemo, han må snakke til nu. Vil du sige noget, Nemo? Det kan være, du er blevet kæmpe stor og fed, mand. Hvor så fed er du blevet, mand? Du er blevet så stor. Ja. Du er blevet helt mennesket, hund. Ja. Ja, du er. Vi ser noget sjovt, egentlig. Vi lige ser noget sjovt. Så nu skal I eddermand bare se magisk trick. Det her, det er Nemos yndlingsben. Han elsker det, men han er opdraget til ikke at tage det. Men han får lov til det. Det ser så dumt ud. Så, jeg sagde ikke værsgo, jeg sagde du ser dumt ud. Skal far give dig det, fordi du er sød? Værsgo. Ja, du er dygtig. Og så fik du noget kur. Ud af kur. Kur. Ja, gå ud af kur med det. Ja, gå ud af kur med det. Gå ud af kur med det. Ja, brup. Og så dæk. Ja, dæk. Ja. Ja, så hygter det med dit bil, ikke også? Så smukke mig er kommet hjem. Og nu skrider jeg, fordi jeg gider ikke mere nu. Nu har vi fået lidt indblik i, hvad jeg render rundt og laver. I morgen, der er nogle ændringer lige sket, har jeg fundet ud af, vi skal til København i morgen. Ind på Gunskontor, jeg skal til møde om kanalens fremtid og sådan noget. Apropos det, vi har snakket om i dag. Og så, så skal vi ellers bare ind og chille, og så skal vi forhåbentlig købe nogle ting til det rum derinde. Og så skal vi renovere det i morgen aften engang. Så der bliver masser af indhold i vloggen i morgen. Vi ses.